Henrik, så er det nu. Ja, så er det nu. Det har vi ventet på længe efterhånden. Det er sådan lidt en forløsning at få lov til at sparke det hele i gang og sige, nu kan vi få lov til at komme ud og træne alle sammen. Så det bliver dejligt. Hvordan har det været at sidde derhjemme i den bløde stol med småkagerne og så følge folk, der tilmelder sig? Ja, men det har været sådan en spændende proces, for vi var jo lidt i tvivl om, hvorvidt, da vi nåede lidt før jul, der var i tilmeldingsraten lidt lav, men den har oppet sig noget her, så jeg synes, jeg er helt godt tilfreds med tilmeldingen, jeg har fået. Så det ser fornuftigt ud? Det gør det bestemt, det gør det bestemt. Hvad kommer der til at ske her de næste 2 måneder frem til afslutningen den 28. februar? Jamen, der kommer forhåbentlig til at ske det, at en hel masse mennesker får nogle løbetøj og nogle løbesko på, som de ikke plejer her på, og de kommer ud på vejene og tager sådan nogle kilo, og så tilbyder vi en hel masse forskellige ting. Der vil være noget fitness-træning, der vil være noget zumba, der vil være noget svømning, og jeg håber, vi kan få rigtig mange mennesker i gang med at lave en motion, som de ikke plejer at lave. Vi har jo både forskellige tilbud. Nogle tilbud, vi kører gratis, så man kan komme med bare ved at være en del af det her projekt her, hvor der er noget spinning hver lørdag om formiddagen, og så har vi noget løbehold hver onsdag eftermiddag kl. 17. Derudover vil vi lave nogle zumba-events og nogle andre aerobic-events i løbet af de 8 uger her. Hvor vigtigt er det at dyrke motion ved siden af og spise sundt? Jamen altså, det er jo en generelt vigtig del, uanset om det handler om at tabe sig eller ej, så er kredsløbet og få pulsen op i løbet af ugen, det er jo altafgørende. Jamen jeg synes, det er et rigtig godt initiativ, og det er jo godt nytårsforsæt at køre på. Og som skole er jeg rigtig stolt af, at vi nu har samlet 40 elever og lærere til at gå med på det her. Så det støtter jeg gerne op om. Og jeg har jo desværre også en god grund til at være med. Vi tabte, vi sagde 17 eller 18 kilo sidste år, og de 10, jeg er kommet på igen, så jeg skal i gang igen. Hvad er det, der gør det så svært at holde den vægt, man nu når ned på? Ja, det er jo et godt liv. Jeg er med i sådan en styregruppe for rygning, og der har jeg hørt, at man skal have 7 forsøg, for at man kommer igennem. Så det kan være, det gælder. Vi tilbyder et gå-løbekursus, som varer 8 uger, hvor vi fortrinsvis går, men udvikler det også til løb. Vi er meget bevidste om, at det er nogen, der måske har et lidt for højt BMI, og derfor så er løb ikke nogen rigtig god sport, fordi man, når man løber, så bærer man sin egen kropsvægt. Og derfor så er det rigtig godt at gå i starten, og når man så har smidt nogle kilo, jamen så kan man udvikle det til løb. Der er måske også nogen, der har løbet før, og som har erfaring, som godt kan løbe lidt. Og der vil det være for let en udfordring at gå rigtig meget. Så vi er i hvert fald minimum 2 løbeguider til at tage os af det her hold, og vi har mulighed for at udvikle det til flere, eller få flere løbeguider med, afhængig af hvilken niveauer vi støder på. Så vi tager godt hånd om dem, der deltager. I lighed med sidste år skal vi gerne af med 5 tons, og det håber jeg, tror jeg også på, at det er muligt. Altså jeg synes, den indsats, som holdene lavede sidste år, var helt imponerende. Vi nåede knap nok lige de 5 tons, men jeg håber, vi kommer rigtig tæt på i år.